Hej derhjemme, hej I søs. Prøv at se. Sådan her ser vores campingplads ud her. Og de er altså vilde. De er ikke tamme. Man kan ikke gå så tæt på dem. Nå, men det var bare lige en video her fra regnskoven. Og det ser ud til, at det bliver ved med at stå nede i stænger. Håber, at I har det godt derhjemme. Hej!